side of the creek, right side of the creek, and the middle part is good, okay? Ja. Hvad tager vi? Midten? Oh! Hey! Good. Hey! Oh! Woo! So good. Let's fucking go. Hvad så der, folkens, og velkommen til den her video. Som I kan se, så er jeg i Nordmakedonien med min ven Mathias og står på catski. Det her catski, det er altså, hvor man bliver kørt op på bjerget af en af de der snemaskiner, der normalt laver pisterne om aftenen, hvis I selv har været på skiferie og har set det. Det er en mega god måde at få kørt en hel masse off-pist på, og ikke betale lige så meget som måske, hvis det var helikopterskien. Forholdene, det er lidt hårde, men til gengæld så er der helt skyfrit i dag, så man kan se en hel masse. Er du klar, Mathias? Ja, tak. Ellers så er vi bare klar. Lad os komme ned og møde alle de andre og komme op i katten. What's up, Tom? Fordi den kan godt, så skal jeg ned her, og så skal jeg ind, ikke? Ja, nu er der, hvor de også oplever. Nå er vi på vej til toppen igen, mand. Lidt skræmmende. Det var virkelig dårlig sne, men fint nok. Virkelig sjovt. Masser af plads. Ingen tracks før os. Det er ligesom det skal være. Det var godt. Det var god. Very good. Dag 5. Sneen er endelig kommet. Vi er lige blevet færdige med vores første run. Det var mega fedt. Visibiliteten er lidt lav, men I kan se. Se på træerne. Det er begyndt at falde nu. Og det skal sne hele dagen. Så det er så fedt. Let's go. Mathias! Er du okay? Okay, jeg venter her. Hold kæft, en lortetur. Er du sindssyg? Noget lort. Hej, må I gå og droppe så? Så blev det sidste dag desværre. Sidste dag, dag 7.
Men prøv lige at se, hvad jeg ser herude af vinduet. Og hvis der er så meget sne hernede, så betyder det, at der er rigtig meget sne oppe på bjerget. Der kommer til at være rigtig god powder i dag. Det bliver nok den bedste dag, vi har haft her. Lige ude foran hotellet. Ikke engang oppe på bjerget nu. Prøv at se, det er ren powder i dag. Det er ikke tungt, ligesom i går nogle steder. Skyters har også lige sagt Avalanche Danger 10 ud af 10, så det er også spændende. Lavine, hele den der side, den er faldet ned i går, og det var den lavine, de snakkede om. Så den har taget alle træerne med sig her. Og alt debris, det ligger dernede. Og der er vores guide. Og nu skal vi ud. Nej. Mit knæ, mand. Ja. Satans. Det gjorde ondt. Har nogen af mit skistav? Mit ene stav. Perfekt. Bravo! Tak. Bravo! Hold kæft noget lort. Thank you very much. Hey. Kører du? Jeg kan ikke komme væk, fordi det ligger på mig. Jeg prøver. Okay. Rul. Fuck, du er fyldt med sne nu. Det var det sidste run. Nu skal vi hjem. Den ben er fuldstændig udskudt nu, og de er helt smadret efter jeg slutter det.
Men kæft, det var en fed dag at slutte af på. Virkelig. Jeg er så glad for, at vi havde de 3 ekstra dage, så vi nåede at opleve det her. Thank you, man. So good. Han var helt i stedet og kom og krammede og det hele, mand. Fuck, det var en god dag. Og kraftedeme det. Fuck, en fed dag, mand. Ej, hvor gider jeg ikke hjem nu. Det gider jeg heller ikke.